Hej, jeg hedder Moster Anders, og jeg vil gerne præsentere dig for vores nye bookingsystem. Først orienterer jeg mig i turplanen og sætter kryds i min personlige kalender derhjemme for den dag, jeg ønsker at få mostet mine æbler. I det tilfælde her har jeg tænkt mig at lege med 8. august, hvor der hedder booking video. Og når jeg har fundet den dag, så går jeg ind i vores bookingsystem, hvor jeg vælger dato og sted, 8. i 8. Lybe Møllevej booking video, og jeg får en tid, der hedder 13:25. Jeg har en idé om, at jeg har 200 kilo. Vi bruger bare øjemål, så det er fint nok bare at gøre det. Jeg hedder Anders, og jeg har en mailadresse, der hedder anders@mobilmost.dk, og mit telefonnummer, det er 29 88 32 32. Så trykker jeg på bestil tid, og jeg får på skærmen med det samme en bekræftelse af, at tiden er bekræftet. Dernæst så får jeg faktisk også på mail en bekræftelse med et kønummer, så når I kommer ud til os, så kan I også selv falde ind der, hvor I hører hjemme, hvis I skulle komme lidt for sent eller lidt for tidligt. Ønsker du en tidlig tid, skal du være klar ved tasterne, når booking åbner. Ønsker du en senere tid, så skal du booke midt i bookingsperioden, eller lige før vi lukker booking kl. 20, dagen før arrangementet det afvikles. Får du problemer med at booke tid, så ringer du til mig på 29 88 32 32. Vi glæder os til at se jer ude ved mostemaskinen.